alle sammen, velkommen til. I dag der skal vi lave en video på computeren, fordi altså, jeg ved godt, jeg bare filmer på den lige nu. Men vi skal nemlig lave 11, fordi jeg kan ikke vise dem alle, men 11 af mine yndlings-YouTuber, så lad os komme i gang. Den første er Morten Mønster. Hans videoer ser jeg nogenlunde hver dag. Alle sammen, og velkommen til den her video. Den næste er Hans Peter. Den næste pige er en 6-årig pige med navn Naja Mønster. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den næste pige er Christine Slot. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Det er ved at være en uge tid, som vi har set hinanden, og det er jeg rigtig ked af. Jeg har haft lidt ting, jeg har skulle lave. Jeg har haft fejlfejl med min bror, alt muligt sjovt, og det kræver rigtig meget forberedelse. Og det kan I se inde på Second Channel, hvor jeg har blogget det, hvor hun kommer og hun græder, og det er rigtig hyggeligt. Oscar Geisler. Hvordan du starter på YouTube? Den næste rigtig gode YouTuber er Robin Kaja. Så velkommen til Overjunglers. Den næste rigtig gode YouTuber er Markiplier. Why is there a big red button in the middle of it? And why do I have such an urge to press? Den næste gode YouTuber er Dirty Blondine. Fra hjertet. Vi er fan af den, at